Velkommen her i den forbundne fremtid med Christine og Katrine. Og i dag der er emnet jo resonans. Og hvis du har været med tidligere, så ved du, at vi sådan ligesom har startet ud med at lande lidt i rummet sammen. Og i dag, fordi det jo er resonans, som er temaet i dag, så synes jeg, at vi skulle prøve at lave sådan en lille check-in, hvor vi lige mærker resonansen i kroppen. Og hvis du sidder et sted, hvor der er andre mennesker omkring dig, eller hvis du synes, at det er sådan lidt småpinligt, eller det er lidt mærkeligt, så kan du bare sidde helt stille, og du kan også bare lade som om du er med. Det er helt okay. Altså, der er ikke nogen, der tjekker her, om man gør det godt eller rigtigt. Men hvis du sidder alene, og du tænker, jeg har bare lyst til at give den gas, så gør du det. Så skal vi ikke sige, at man bestemmer simpelthen selv, om man har lyst til at tjekke ind, eller i hvilken grad. Man kan også bare lukke kameraet, så er man helt på egen bane her. Resonans er jo sådan i hvert fald for mig, et begreb, som jeg skulle lige selv komme omkring det, men jeg ved, at Katrine, hun giver os sådan verdens bedste intro i dag, så vi alle sammen bliver enormt kloge på begrebet, sådan rent teoretisk. Men hvordan føles det egentlig i kroppen? For et par år siden, der tog jeg en yogalæreruddannelse, og det gjorde jeg ikke, fordi jeg skulle være smart og smidig, men det gjorde jeg for at fornemme, hvad vil det sige, det der med at have det i kroppen? Altså den der med forbindelsen til sig selv, forbindelsen til noget, der ligger ude omkring. Og det er noget, det yoga kan og har arbejdet med i mange, mange tusind år. Og en af de ting, jeg selv gør, når jeg underviser i yoga, det er, at vi altid starter med at tjekke ind med lyden af Om. Om er lyden af universet. Det er den lyd, som er, hvad kan man sige, den ældste og mest ægte, eller den dybeste lyd, vi har. Det er den, der sætter svingninger i os på sådan en måde, vi kan forklare, eller måske kan Katrine forklare det om lidt faktisk. Men lad os prøve at tjekke ind i dag alle sammen med lyden af Om. Så du sætter dig godt til rette på din stol, skulderen lidt tilbage, og har du lyst til at lukke øjnene, så gør du det. Og sidder du et sted, hvor der er alt for mange, så sidder du bare som du sidder. Og så tager du en god dyb indånding. Og en rigtig lang udånding og tømmer lungerne fuldstændig. Så tager du en indånding, og så siger vi Om sammen, meget langt Om. Så tager en dyb indånding. Om. Og du tager en dyb indånding. Om. Og indånding sidste gang. Om. Og sid bare lige et øjeblik. Og så mærk virkningen af Om. Mærk resonansen i din krop. Og nu har du følelsen i kroppen. Nu ved du, hvordan resonant føles. Og det er den følelse, vi tager med os nu, hvor vi stiller om til vores udsendte medarbejder, Katrine Schumann. Tak skal du have, Christine. Og velkommen igen til Forbundet Fremtid, og til jer, der har været her før. I ved, at det er den her måde, vi starter. Vi lander, kommer et teoretisk oplæg, vi tjekker ud, og så er der mulighed for at snakke og være til stede bagefter sammen med Christine og mig klokken 9. Og ja, udsendt medarbejdere og kunne sige noget om resonans, det vil jeg helt bestemt gøre. Og tak for en landing, Christine.
Jeg håber, I andre kunne mærke, hvis I var med i den, hvad kan man sige, i selve omlyden, at der sker noget nede i vores brystkasse, og der sker noget i vores mundhule. Og for at det ikke skal være løgn, jeg er ikke yoga-typen, men jeg synger kor. Og for 14 dage siden havde jeg en teknikkorleder, som lige præcis tog fat i den her øvelse. Jeg kendte den faktisk ikke på den måde, Christine laver den, men tog fat i den her øvelse og sagde, da vi havde gjort det, vi lige gjorde nu her, sagde, det her, det er resonans. Og det var ikke fordi, vi skulle snakke om teoretisk resonans, som vi skal i dag, Hartmut Rosa, men fordi resonans er faktisk et begreb, Rosa har hentet fra musikken. Og på den måde også fra kor. Og det resonans på den måde, som forhåbentlig kan mærkes i vores kroppe nu, det er, at den lyd, der kommer fra os, det her det kommer ikke kun fra vores egen stemme. Det er ikke kun noget, vi selv sender ud. Det er også noget, der får kraft i det resonansrum, altså den fysiske luftighed, der ligger i vores hvad kan man sige, lungemæssige, men særligt jo også op i hals- og mundhuleregionen, at der kommer noget i svingning der. Og den der svingning, dels fra vores egen lyd, dels fra vores fysiske krop, det at sætte de to ting i gang, svingning med hinanden, det er der, hvor resonans opstår. Så det er en god måde at komme ind i det her mere teoretiske univers hos Hartmut Rosa omkring resonans, fordi også hos Rosa, der er resonans i udgangspunktet et begreb, der også knytter sig direkte til, metaforisk set, til den svingning, musikken laver. Og vi kan lige være i det et øjeblik endnu, fordi noget af det Rosa han understreger, det er, at for at der kan være resonans i et instrument, så må instrumentet både være lukket og åbent. Og kig på en violin eller kig på en guitar. Selve kassen er lukket, men der er åbninger. Fordi det er der, hvor det er, at man kan ikke lave resonans i et lukket rum, men resonansen har brug for den åbning. Hvad kan vi bruge det til i dag? Jo, det kan minde os om, at hvis vi vil arbejde med resonans i ledelse, så må vi skabe åbninger for resonansmuligheder. Vi kan ikke regne med, at resonans opstår. Vi kan invitere til det i åbninger og sprækker og opsøge det der. Men resonans er noget, der kun opstår, når vi også åbner os for muligheden. Og i en hverdag, et samfund, arbejdspladser, som i høj grad arbejder med kontrol, så bliver det til stadighed vanskeligere at få resonans ind, fordi det har mulighed for, eller har brug for åbninger. Og det er det, som vi lige om lidt skal snakke noget mere om. Jeg lægger et slideshow på her. Rosas tese omkring resonans kan faktisk sammenfattes i de her to billeder. Rosa er sociolog og interesserer sig for de samfundsmæssige forhold, altså de helt store linjer i vores samfund, men interesserer sig jo selvfølgelig også for mennesket og det enkelte menneske. Og på den ene side billedet her af et halvdruknet ansigt med et hoved af puslespil. Det kan være et godt billede på Rosas udgangspunkt og hans bekymring for vores verden, nemlig at verden er blevet så stum, så accelereret, så fyldt af det, han kalder aggressionspunkter. Vi kommer til at kigge på det lige om lidt. At følelsen som menneske af at være brikker i et spil, følelsen af at være druknet, halvt at råbe under vand, kan være overhængende. Det er det, han kalder fremmedgjorthed. Vi kommer til at kigge på det lige om lidt. Og på den anden side, så siger han så, at resonans kan være en mulighed for os som mennesker i det samfund, vi har. Oplevelsen af, at vi kommer i svingning med noget andet, og det er 2 stemmegafler, jeg har taget med her, at vi kommer i svingning med noget andet, at vi ikke kun føler, at vi råber under vand, eller måske hører vores eget ekko, men i virkeligheden kommer i samklang med verden, altså at verden begynder at tale tilbage til os. Og da jeg først mødte Rosas begreb om resonans, så fik det mig tilbage til den her sætning.
Change will never be this slow again. Det er en sætning, som har siddet i mig de sidste 20 år, og har rigtig meget at gøre med, at vi på det tidspunkt, og også stadigvæk, hele tiden snakker om, at vi skal lige på den anden side af en forandring. Men det er løgn, fordi forandring kommer aldrig til at være så langsom, som i det moment, vi har præcis nu. Vi har en acceleration i vores samfund, både globalt, nationalt, ind i de enkelte organisationer, i familier, i hele, hvad kan man sige, alt hvad der gennemsyrer vores samfund, har vi en acceleration, og kigger på lige om lidt, som er ligesom et tog, der kører hurtigt forbi. Så hvis vi lige nu bare kan mærke ængstelsen af toget og sætningen, change will never be this slow again, så vil jeg invitere til, at vi også finder ro i det. Og vi kan ikke bremse det tog, vi kan heller ikke bremse den forandringshast, men som Rosa siger, vi kan noget andet. Vi kan ikke drømme os tilbage, det kommer ikke til at ske, at vi havner i noget, der var, men vi kan noget andet. Det Rosa han også har som udgangspunkt, og det jeg kan mærke også, at det som er min drivkraft i forhold til forbundet fremtid, og naturligvis også resonans, men forbundet fremtid, som Christine og jeg har sammen som projekt, det er en bekymring over lige præcis billedet her, at individet bliver målt, vejet, bliver hele tiden bedt om større og stærkere og hurtigere præstationer. Og det er på individniveau. Og på globalt niveau har vi en klode, der brænder. Både i overført betydning, men absolut også helt konkret i forhold til opvarmning. I overført betydning, så vil Rosa sige, at alle de kriser, vi har i vores samfund, er med til at give metaforen en klode i brand. Vi kommer til at få hans ord for det lige om lidt. Men de her to elementer, forandringshastighed, og så den følelse, hun står med her, er med til at sætte begrebet omkring resonans og Hartmut Rosas teori ind som en af de helt store teorier i den samtid, vi har. Her har vi de 4 bøger, som jeg har taget udgangspunkt i her i dag i forhold til forbundet fremtid. Vi har på den ene side Hartmut Rosas bog. Den ser lille ud her på billedet, men det vil bare sige, det er den ikke. Den er plus 600 sider helt ned i en skriftstørrelse 10. Så det er altså noget af en moppedreng. Ved siden af, der har vi en lille bitte fin publikation, Resonanspædagogik, når det knitrer i klasseværelset. Hvis man tænker, jeg kunne godt tænke mig at have en indføring til Rosas begreb, så vil jeg anbefale, at man går den vej ind i resonanspædagogikken, fordi den er omsat til, ja selvfølgelig en pædagogisk kontekst, men det er vel egentlig også det, vi ofte har i vores organisationer, en lærende sammenhæng og en asymmetrisk relation. Så har jeg over på den anden side taget med nogle kolleger fra Aalborg Universitet, blandt andet Thorkild Olsen, som ligesom jeg er ekstern lektor på Aalborg Universitet. Han har skrevet en vidunderlig bog, der hedder Livets uendelige kilde, om at søge efter og skabe resonansfællesskaber. Og den sidste, jeg har med her, er en gruppe kolleger. Det er mine nære kolleger, Lone Hersted og Søren Frimand, der har redigeret den, men det er en artikelsamling, så der er mange artikler i den, der handler om resonans i organisationer. Og det er en bog, en antologi, der er udkommet som på baggrund af en studiekreds for forskere sammen, hvor der har været en interesse i at prøve at komme tættere ind i Rosas resonansbegreb. Så det er det, jeg bygger det på, vi kommer til at kunne se her med et øjeblik. Jeg vil også sige, at de store, tunge, fine begreber, og særligt de store, tunge, fine tyske begreber, som Rosa er kendt for, dem kommer jeg ikke til at anvende. Det er ikke det, vi skal her i dag. Vi er i en formidlingsmæssig sammenhæng. Så hvis det er en særlig interesse hos jer, så kommer jeg til at skuffe jer. I kan altid tage fat i mig, hvis I gerne vil have en større filosofisk, teoretisk diskussion, men det er ikke det, vi kommer ind i. Billedet her, en rulletrappe, det er også et billede fra Rosa, fordi han starter med faktisk at sige, at forestil dig, at du er i den gamle leg,
på en rulletrappe, at i stedet for, at du kører ned med rulletrappen, så løber du op ad rulletrappen, mens den kører ned. Jeg tror, at mange af os kender den leg. Den er sjov. Og det, Rosa siger her, det er et godt billede på acceleration, og hvad det gør ved os som individer, fordi rulletrappen sætter hele tiden farten op. Så vi som individer skal løbe hurtigere op ad den rulletrappe. Vi kommer aldrig i mål. Og det tror jeg er lige så sundt et udgangspunkt som change will never be this slow again, at vi kommer aldrig i mål. Så ro med det. Rosas teori er jo en sociologisk teori, så den fungerer på samfundsniveau og på individniveau. På samfundsniveau siger han, at hans analyse er, at der er en acceleration i gang i samfundet. Mere skal have mere. Og det, der er hans grundtese, det er, at vi har skabt en dynamisk acceleration på den måde, at for at vi overhovedet kan opretholde det, vi har i vores samfund, så må vi vækste yderligere. Vi kan ikke holde status quo ved ikke at have yderligere forandring. Vi bliver nødt til hele tiden at skrue op for forandring og udvikling. Så forestillingen om ude på vores arbejdspladser, at nu har vi drift, og det er det, vi kører, det kommer ikke til, og det er ikke det, som vi kan have på vores arbejdspladser. Vi bliver nødt til også for overhovedet at have status quo, altså have det niveau, vi har, bliver vi nødt til også hele tiden at udvikle. På individniveau kan I se, at det handler om, at det skaber et præstationspres hos individet. Det kommer vi til lige om lidt. Længere ned i billedet på samfundsmæssigt niveau, så siger Rosa, hans diagnose, det er sådan typisk Frankfurter skole, man har analyse, diagnose, og lige om lidt skal vi også se hans terapi. Diagnosen er, at samfundet bliver desynkront, altså det kommer ud af synk med hinanden. Og det betyder, at vi kan ikke nå at løse problemerne, som de opstår, og det bliver lappeløsninger, vi kommer til at have. På individsiden, så bliver det fremmedgjorthed. Det kommer vi også til lige om lidt. Og det Rosa starter hele sin bog med, det er, hvis acceleration er problemet, som vi så lige før, så er resonans måske løsningen. Og jeg har taget billedet med her af haren og kaninen, eller så haren og skildpadden, eller kaninen og skildpadden, fordi vi ved jo godt, hvem der kommer først i væddeløbet. Det er ikke kaninen eller haren, det er skildpadden. Og skildpadden er et billede på resonans, som Christine og jeg har arbejdet med, og som også ligger i det materiale, I her efter webinaret kan vælge at købe, hvordan man finder sin egen skildpadde. Men Rosa foreslår resonans som en løsning. Så det skal vi selvfølgelig kigge på, hvad resonans er. Resonans er noget, der opstår i individet. Lad os lige prøve at få det på plads med det samme. Men resonans kan være med til på et samfundsmæssigt niveau at skabe det, Rosa kalder en adaptiv stabilisering. Altså, at vi indimellem ikke bare vækster hovedløst, men vi faktisk tager stilling til, hvad er det for en innovation, altså forandringskraft, vi vil have. Sådan at vi ikke kører mere, men faktisk går fra mere til bedre. Og det er selvfølgelig det, som vi skal snakke om de næste minutter her. Den her, hvad er så resonans, hvis det nu er terapien, hvis det nu er det, der er vores mulighed. Hvis vi kigger over på et individniveau, og det er egentlig for lige at nå frem til resonansbegrebet, så i individet, så det her præstation, det er den her stræben. Det er, at verden skal være til rådighed, opnåelig og tilgængelig for mig hele tiden. Jeg er bange for, at jeg ikke kommer i mål, fordi målet flytter sig. Og den præstations, hvad kan man sige, pres eller fordring, den lyder tit hos de mennesker, vi taler med, som, jamen, jeg vil gerne holde hele verdens muligheder åbne for mig, og jeg vil gerne øge min rækkevidde. Og det er jo dejligt at have den forestilling. Men udfordringen er, at jo mere vi stræber efter at åbne for verdens rækkevidde og tage verden ind og kunne bemestre verden, at den skal være der, så vi kan tage den, når vi har brug for den, så sker der det, at vi bliver fremmedgjorte. Fordi med alle de muligheder og hele det mulighedsrum, så bliver vi bange for, at der er noget, vi går glip af. Og så er det, at vi går over og
får mistrivsel igennem præstationspresset. Vi kender det også fra trivselsdiskussionen omkring børn og unge og folk, der er arbejdskraft, at man bliver udbrændt, følelsesløs og egentlig lidt ligeglad. Man snakker om anerkendelsestørke, at man holder op med at kunne mærke hvad kan man sige, sit forhold til omverdenen. Når jeg hele tiden har mulighed for at sætte det næste nummer på Spotify, eller se den næste del af min serie på Netflix, så undlader jeg at mærke efter, og så på et tidspunkt opleves verden fremmed for mig. Det fremmedgjorte, det skal vi lige tage godt fat i, fordi det er lidt noget andet end, hvad kan man sige, det jeg i hvert fald er vokset op med som en psykologisk fremmedgjorthed. Fordi den her fremmedgjorthed, den holder Rosa altså fast i. Det er, når vi gør noget af egen fri vilje, der modvirker det, vi egentlig finder værdi i. For eksempel, når man tager sig i en pause på sit arbejde, at man sidder og scroller på sin telefon, og egentlig slet ikke har et forhold til det, der kommer op. Det er bare ligesom noget, man gør, men jeg finder egentlig ikke værdi i det, og jeg kommer til at gøre det igen og igen. Så når vi er fremmedgjorte, så er verden holdt op med at tale til os. Og kigger vi ind på nogle af udfordringer på vores arbejdsplads, så er det fra toppen af, at præstationen er blevet så tællemåle-veje-orienteret, at vi har glemt at mærke os selv i for eksempel relationen til et andet menneske, en borger, et barn, eller hvad det nu kan være, en medarbejder. Og så begynder vi at bruge som målestok det tællemåle-veje-system, der er sat ned. Altså er det væsentligere, at vi får vinget af, at ydelserne bliver leveret på den måde, som de skal leveres, eller vi når vores KPI'er, end at de egentlig siger os noget, og at vi udmærket godt ved, at det her er ikke den rigtige måde at arbejde på, men det er det, jeg bliver evalueret på. Og den fremmedgjorthed er meget, meget voldsom. Og den lægger Christine og jeg rigtig meget på sinde. Det er faktisk grundlaget for, at vi snakker forbundet fremtid. Det er at undgå, at man føler sig på sit arbejde som en brik i et spil, at man ikke føler sig som menneske. Resonans derimod, og nu er vi jo så nede ved terapien, hvad kan løse nogle af de her ting? Måske, siger Rosa. Det er, at jeg kan mærke genklang med verden, at jeg lader mig berøre og føle forbundet. Og på arbejde kan det jo eksempelvis være, at man begynder at lægge mærke til de her små magiske øjeblikke, som opstår på ens arbejde, og som man lige præcis i momentet, i stedet for at lukke øjnene og vende sig væk fra dem, så åbner man til dem, og kan mærke, at det giver mig noget som menneske, og det giver også min opgaveløsning noget som menneske. Nu sådan noget som meningen med, hvorfor vi gør det, og kærligheden med, hvorfor vi går på vores arbejde. Det er måske det, der har været tabt over længere tid, men det er det, vi har brug for at genfinde i resonansen, og der sker der altså en mulighed for os. Så de her 3 ting kan I jo overveje, om det er nogen, I møder, de her sætninger, nogen I møder i jeres liv og på jeres arbejde. Og så skal vi selvfølgelig her se lidt mere på resonans. Det her er det samlede billede, at resonans kan være med til at skabe den her verden, der går fra mere til bedre. Det sidste, vi lige skal omkring her, det er Rosas 3 resonansakser. Fordi det er jo stadigvæk lidt abstrakt for os. Hvad er det så, resonans er, og hvordan kan vi invitere til det, og hvordan kan vi opsøge det? Rosa siger, at vi har 3 akser. Vi har en lodret, altså en vertikal akse. Der er den eksistentielle akse. I kan se her på planchen, at når der er resonans, så oplever vi, at vi er en del af verden, og vi måske har en tro, en overbevisning, en følelse af at høre til, som stammer inden for os selv, og som sætter os i kontakt med verden. I modsætning til, når vi føler, at snoren knækker for os. Så er der den horisontale akse, det er den sociale akse. Oplevelsen af, at det kan give dyb mening, og jeg kan modtage mening igennem relationer til andre. I modsætning til eksempelvis at sidde til et møde og opdage, at verden er stum, mødet giver ingen mening. Og det sidste, og det vi kommer til at arbejde mere med i forbundet fremtid i de næste måneder,
særligt, også de 2 andre, men det er oplevelsen af ting, altså materialitet, den fysiske verden, hvordan den fysiske verden kan tale til os. Og jeg giver her bare 3 eksempler på, hvordan den fysiske verden kan tale til os i ledelse og organisationsudvikling. De her 3 billeder kommer fra organisatoriske sammenhænge. Altså oplevelsen af at gå ud i naturen og arbejde med naturen og hinanden. Oplevelsen af at sidde og fordybe sig med materialer, som Mette gør her på et gulv. Oplevelsen af at kunne forme noget med sine hænder i leg, som vi ikke ved, hvad er, men det kommer til at give mening for os. Så den her materialitet er rigtig vigtigt, men er måske lidt i samtalen omkring resonans nedtonet, fordi vi måske har brug for et bedre greb om den, og det er så det, Christine og jeg gerne vil arbejde videre med, at få et bedre greb om særligt materialiteten. Men Rosa siger, at resonans, det er noget, der rører dig, noget, der taler til dig, noget, der bevæger dig. Du rækker ud, og du vil gerne svare på det. Og i det, så oplever du, at situationen ændrer også dig. Og det behøver ikke at være i kæmpe store sammenhæng. Det kan være bare det moment, hvor vi går ud og går en tur i skoven og ser, lige der var den lille forårsblomst. Så bliver vi overrasket. Så modtager vi noget, en klang eller et svar, som vi har rakt ud efter, måske upåagtet. Og lige der var den. Og det kan selvfølgelig også være meget store ting, transformativt livsomvæltende ting i hele ens liv, men resonansmulighederne er overalt omkring os. Til sidst så vil jeg sige lidt om projektet her Forbundet Fremtid, fordi det er jo det her med, at vi prøver at undersøge, hvordan vi kan få mere forbindelse til opgaven og faget, vi har på vores arbejde, hvordan vi kan forbinde os til hinanden, og hvordan vi kan forbinde os bedre til os selv, men jo bestemt også det at forbinde sig til æstetik og kultur, hånd og materiale og sted og natur som noget, der er rigtig væsentligt. Så hæng på, og vi glæder os til, at vi ses forhåbentlig igen om en måneds tid. Christine, det var det, som jeg havde på tapetet nu her. Fantastisk. Tusind tak, Katrine. Hvor er det dejligt. Altså, jeg er jo imponeret, hver gang du åbner munden også. Så hvis du kan imponere mig, så tænker jeg, at du kan imponere alle dem, der sidder i det her rum. Jeg vil gerne slutte med at sige, at vi har jo delt vores vidensbank her op til dig i 2 dele. Den ene er, at vi holder de her sådan kropslige introduktioner og teoretiske oplæg, og så har vi efterfølgende både lydfil og worksheet, som du kan arbejde videre med. Fordi for os, der betyder det rigtig meget, at du får det ned i din krop og får arbejdet med tingene. Så der kommer en mail til dig om lidt, eller måske ligger den allerede i din mailbox, hvor og Katrine gør sådan her, så den ligger allerede i din mailbox i forhold til, at du simpelthen kan hente worksheet og lydfil, så du kan arbejde med begrebet resonans. Og vi håber, at du får sådan en oplevelse af, at det bliver et magisk øjeblik, fordi det er jo det, der betyder det. Sådan afslutningsvis så vil jeg sige, at vi ses næste gang den 25. april, og der tager vi hul på vores 3. sådan grundteori her i forhold til Forbundet Fremtid, som er teori U. Så du kan allerede starte med at glæde dig nu.